Den mentale kriger her. Jeg havde i går besøg af en svensk fodboldspiller, som havde brugt det meste af sidste år på ligesom at finde sig til rette, og synes han havde gjort alle de rigtige ting, og synes han havde kæmpet røven ud af bukserne, synes han havde gjort alt for at blive set, og han synes også, han havde været den absolut bedste, og den eneste, der ikke havde kunne se det, det var træneren, og holdkammeraterne havde heller ikke bakket ham op. Jeg møder tit den her fornemmelse af, at folk faktisk føler, at de har gjort deres bedste. Det, man skal være klar over, det er, at det har du ikke. Fordi hvis du havde gjort dit bedste, som du selv siger, så har du en følelse, der ikke stemmer overens med det, du leverer. For der er ikke nogen tvivl om, at man skal gå helt ned i den lille bog for at finde ud af, hvad er det egentlig, jeg skal gøre. Det er ikke nok, at du selv har følelsen af, at du har gjort en masse. Du skal have fat i din træner, du skal have fat i dine holdkammerater, du skal have fat i klubben for at finde ud af, hvad er det, I forventer af mig. For ellers så kan du rende rundt og gøre nok så mange ting, hvis ikke det er det, de ønsker, du skal have. Så jeg må sige til den her unge mand, at prøv at høre her, kammerat. Nu har jeg bare lige været ude, så har jeg lige observeret dig nogle korte gange. Jeg kan se, at du kommer sent ud til træning. Du er ikke den første, der laver dine strækøvelser, og lige så snart træningen er færdig, så står du med din mobiltelefon. Jeg er bare nødt til at sige, at hvis det er det bedste, du kan gøre, så har du sgu kigget forkert. Der er nogle små mekanismer inde i os mennesker, som gør, at vi holder øje med de mindste ting. Så du kan være stensikker på, at hvis du stormer ind for træning for at få fat i din mobiltelefon, så har du i hvert fald ikke vist din træner, at træningen er det vigtigste. Fordi dem, der ved det mest, det er dem, der når mest. Der bliver man ude på banen, der strækker man ordentligt ud, fordi man er godt klar over sine strækøvelser og sin opvarmning og nedvarmning. Den er med til at forlænge din karriere. Det er den, der er afgørende for dig, om du er klar i alle de kampe, du skal bruges. Og så skal man være klar, hvis man vil nå længere end de andre, så må man løbe længere end de andre. Det er ikke trænerens fucking pligt, der sørger for, at du er i super topform. Det er sgu din egen. Din træner, han kan sørge for, at din grundform er i orden, og så kan han sikre sig, at du forstår taktikken, og så kan han lave en masse gode ting med dig. Men det her med at øve sit øverste potentiale eller sit topniveau, det kommer gennem en total fysisk og mental superform. Det er kræfterne dig selv, der skal sørge for det. Det kan ikke være rigtigt, at du skal lægge ansvar over til trænerne og sige, at vi er heller ikke i form. Nej, hvis du gerne vil det, så holder du dig i form, så tager du nogle ekstra løb, så er det dig, der gør det ekstra. Det er din drøm, det er dit ansvar. Kom ind i kampen, kære venner. Hvis I gerne vil nå jeres drøm, så skal I satme gå forrest. Det nytter ikke noget, at lægge ansvaret fra jer og lægge det over til en træner. Det er jer, der må komme på banen. Hvis I er usikre om et eller andet, så spørg. Hvis der er noget, I skal blive bedre til, så træn det. Den er ikke meget længere. Og så kan det godt være, at man får et chok, når man finder ud af, hvor hårdt det er at nå i mål. Men ved du hvad, hvis man gerne vil nå i mål og vil gerne vil være den bedste, så må man træne og gøre mere end de andre. Ellers så når man sgu ikke længere end de andre, så skal man bare lade være at øve. Det var lidt for i dag. Hej du.